Der er ro på sættet herinde. Start, vi er 10 minutter før åbningstid på det 10. jubilæums indsmagning i Valhall. Ja, som I kan se, så har vi tænkt os at lave en lidt anderledes start i et år. Og I kan også se, at det der med flag, det er ikke vores spidskompetence. Kan jeg jo sagtens stå her og sige... Ja, med hænderne i lommen. Lige præcis. Der var nogen til at være til forskellige ting. Vi gør det, vi er bedst til. Ej, det var kun sne. Det var kun sne. Jamen, så vil jeg gerne på vegne af Frederikssund Ølsmagning, også kaldet Føls, byde jer velkommen til den 10. ølsmagning her i Frederikssund. Vi har for første gang nået helt op på 18 bryggerier, så der burde være nok til jer alle. Det håber vi. Noget af det er nok lidt koldt. De har igen glemt at tage øllet ind i nat og sat det ud i bilen, fordi de skulle køre tidligt i morges. Så det må I leve med, så det bliver sådan i løbet af eftermiddagen, vil det blive en pas temperatur, så man kan smage det. Sådan er det. Men vi glæder os, og vi glæder os til at se jer indenfor, og jeg ved godt, at I rigtig gerne vil ind i varmen, men vi prøver lige en anden ting, som heller ikke er vores spidskompetence, men som vi nu synes, at når nu vi fylder 10 år, og så skal jeg sige, at jeg synger af helvede til, og det gør jeg alligevel. Er I med, drenge? Ja, okay. I dag er det Bølses fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. De sikrer sig en gave for, som de ønsker sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. Og når vi hjem fra Valhall går, hurra, hurra, hurra. Så skal vi hjem og holde fest og hjem. Så kommer med som gæst for dig i øl og smage. Velkommen til! Bare hånden kan jeg tage. Fantastisk, at jeg ikke er så.
Har vi stemning her? Ja. Har vi stemning? Kan vi få en skål måske? Det kan vi godt. Ja. Yes. Skål. Yes. Yes. Skål. Ja, det vil sige, at jeg er flæst om det, jeg siger. Jo, men du arbejder så også, når du arbejder med. Ja, kom tilbage, så sætter jeg den her. Gå nu lige over. Ejermanden, han står der bagved dig. Så kan du trykke det her. Det er god stemning på dem alle sammen. Afstemning på dem alle sammen, hedder det. Vi kan sige, at nummer 3, nu skal jeg lige have briller på. Jeg kan ikke se, hvad jeg skal. Jeg kan kun ikke brænde på tredje pladsen med 13,8% af stemmerne kom Pips Bryggeri. Og på anden pladsen med 17,5% kom Øllaboratoriet. Førstepladsen, meget, meget overbevisende, må jeg sige, med lige knap 40%, 39,4% for at være helt præcis. Der kom Hornbier. Men så på den anden side, så er det også vigtigst, at vi ser, hvem manden er. Og der er ingen tvivl om, det har vi jo set det seneste år, at Jørgen har stået for noget af det rigtige. Og det må jo undskylde andre bryggerier, det ikke for at genere jer. Men folket her har talt, og Jørgen har altid fået rigtig gode karakterer. I år har han lavet den bedste jubilæumsøl, og det vil vi gerne takke ham for. Og ja, der er jo ikke så meget at sige nu, end at vi skal nok sørge for, at du får en rigtig flot gave. Det er noget, jeg har. Så synes jeg, at du skal gå ned og brygge dit øl. Tak skal du have. Den tredje præmie er en øl fra hver bryggerien, der er her. Anden præmie er to øl fra hver bryggerien, der er her. Og første præmie er tre øl fra hver bryggerien, der er her. Og hvis jeg bruger en øl... Er der nogen, der mangler at aflevere, så er det nu. Det er sidste chance. Og Ole Sester kan ikke deltage, nej. Vi skal have en lykkenskud inde, mens vi venter på det sidste. Jeg har fået et navn. Anne Mette Stensband. Er hun i nærheden? Ja! Hun er ikke gået. Hun vil nemlig gerne trække. Det er tredje præmien, der trækkes nu. Træk mig!
Han har ikke briller på. Giv mig den der. Og svaret er korrekt. René Simonsen, Palatokesvej, Frederikssund. Og det her, det er Hanne Buchholst, Mejsevej i Solrød Strand. Vi sørger for at levere det til Hanne. Det er klart. Og så tager vi første præmien. Det her, det går ikke. Morten Andersen, Vinkelvej, 42. Så er det sådan, at for venner. Tak for jer. Godt, skal du være troen. Resultatet af det selve afstemning kommer jeg viser det på mandag og tirsdag. Tusind tak for i år. Vi har ikke lukket før kl. 5. Fortsat god dag for dig.